Så hvem bestemmer egentlig, hvad der er op i tiden, og hvad der er in, og hvad der er hot og not? Og hvem der er populær, og hvem der ikke er populær? For eksempel hvis nu er Charlie Chaplin, han lever nu og begynder at lave de der film, stumfilm og hvad det er, han ellers lavede dengang. Vil det så blive nogen succes nu? Eller for eksempel Victor Borge. Hvis Victor Borge han var her nu og begynder at lave det, han lavede dengang. Var der nogen, der gad at se det så? Eller hvad hedder det? Gør og Gokke. Hvis Gør og Gokke lave film nu på den måde, kan vi så se det nu? Eller Dirk Passer. Hvad med Dirk Passer? Hvis han lavede det, som han lavede dengang. Altså, hvem var det? Altså, ligesom hvis du kørte Dirk Passer tilbage til 1930. Eller Victor Borge tilbage til 1930, hvor det var... altså, hvorfor passer det ind i tiden? Eller hvis vi lavede hit med Tandbørsten, eller hvad fanden den hed, med Kasper Christensen nu. Hvem bestemmer, hvad der er oppe i tiden, og hvad der er ind, og hvad der er out? Og hvad der er lige er populært nu? Det er så ikke et spørgsmål, om folk har evnerne eller ikke evnerne, vel? Og nu kan jeg se min kat ud. Jeg fortsætter her en lille break. Men for eksempel også, hvad er det for en musik? Hvis Doors nu for eksempel begynder at spille det, de spillede dengang. Eller Led Zeppelin, eller Sabatrose. Nej, ikke Sabatrose, måske. Men Janis Joplin for eksempel. Er den tid der, og Beatles, hvis Beatles kom frem nu. Hvad er det, der gør? Altså, hvem bestemmer egentlig, hvad der er op i tiden? Hvordan tuner folk sig ind på det? Hvordan finder det ud af, hvis de skal lave noget, at det så passer ind i tiden? For eksempel, hvad hedder det? Drengene fra Angora. Jeg tror, jeg vidste ikke, om man kunne vise Drengene fra Angora nu. Eller Palle for Snave, eller... Eller Trille, hvis nu er Trille eller Lone Kendermand. Eller hvis nu Sevi Jørgensen, han begynder at udgive de sange, han starter med, de er faktisk sindssygt gode, de tekster holder faktisk stadig. Og Sebastian også. Men, og så er der populariteten. Hvem er det bestemmer, hvem der er populær, hvem der ikke er populær? Ja, på de sociale medier og YouTube-kanaler og sådan noget, der er det jo som regel nogen, der af en eller anden grund er blevet big shots. Hvordan de så ender blev det. Er det fordi, de laver meget, udgivet meget, eller fordi de faktisk er blevet populære, på grund af, at folk kan identificere sig med det, de siger? Jeg kan jo se, for eksempel især på Facebook, at der er masser, der kører i en stil, som... altså... minder meget om at vinde folks tillid og opmærksomhed og begejstring og beundring og bekræftelse på grund af, at de ved lige præcis, hvad det er, de skal sige. De fortæller bare folk sådan set, hvad det er, de gerne vil høre. Man skal bare fortælle folk det, de gerne vil høre, så bliver de glade. Man skal aldrig kritisere dem, eller gennemskue dem, eller sige noget dårligt om dem. Du må for himmels skyld nærmest ikke. Hvis du fortæller dem den sandhed, hvad for en sandhed, ja. Hvis du fortæller dem noget, som de i virkeligheden ikke bryder sig om at høre, uanset om det er sandt eller ej, så bliver du ikke særlig populær. Og det viser sig, at du er meget klogere end dem i virkeligheden, og giver udtryk for det, at de indirekte kan se, at du synes, at de egentlig er nogle skvaderhoveder, nogle klaphatte, nogle overfladeskøjter og nogle wannabes. Så bliver du heller ikke særlig populære. Jeg ser det bare igen og igen. Dem, som der er sådan en hel forflok, en hel pøbel, de følger de der, der har præsteret og... at vinde folks opmærksomhed. Og de føler dem ligesom
som en lille forflok i røven på dem. Det var lidt ligesom, jeg var til en konference engang, var faktisk spillet med mit band, Naked Souls. Alle de der folk, der fra det band, de er egentlig også væk. Men det var den gang, det var den tid. Men så kom Jesper Klein ind og skulle lave et indlæg i pausen, mens vi havde spillet. Og så allerede da han kom ind af døren, det var en kæmpe stor konferencesal, og alle folk kigger, og han blev præsenteret fra velkommen til Jesper Klein, og så kom han helt ned bagfra, og der vendte alle folk som og klappede og begyndte faktisk at grine med det samme. De grinede, fordi nu kommer der en mand, der var sjov. Ham har vi accepteret, han er blevet godkendt, han er... Altså, man skal se folk andet. Han var jo okay. Så han, ham grinede de vildt af, allerede inden han kom op til talerstolen. Han kom op på sådan et podie og skulle. Og så stod han og fortalte de der ting, han har fortalt masser af gange før. Over sig dialekter og sanger og whatever. Men han var, det synes folk var vældig, vældig, vældig fantastisk sjovt. Jeg stod bare til en hold, der gifte, ja, det er jo det samme, det er jo et fantastisk show, det her. Og så var der en pause, og nogle andre, der skulle tale, og så kom der så en ind, som I faktisk kendte som altså en virkelig sjov mand, som for en af vores insidermiljø, altså, men ikke en officielt kendt person. Og han lavede lige sindssygt sjove ting, og fortalte nogle vilde sjove ting, men folk, de fattede det ikke. De kendte ham jo ikke, og hvordan kunne han nu komme op og tillade sig at prøve at være sjov, når Jesper Klein lige havde været der? Det kunne han jo ikke følge op på eller leve op til. Så det var fuldstændig grotesk at se, at de der folk i virkeligheden ikke kunne gennemskue deres eget lille psykologiske game, at de ikke havde fået sat ham ind i samme ramme. Han var ikke samme kaliber, og han var, kunne ikke være noget, selvom det faktisk var skide sjovt. Så de kunne ikke adskille det. Omkring deres beundring for en, der er godtaget. Man kan ikke bare komme ind, folk de skal se en eller anden, og så man kan ikke bare komme slæb med, man skal vinde folk først. Og det er også det, der foregår på de sociale medier, at der er nogen, der vinder nogen, og det er sjovt nok, eller paradoxalt nok, nej. Klart nok, så er det alle dem, der er rigtig populære, de har rigeligt sig selv, og de deler om sig selv og med sig selv, og hvad de er dygtige til. De finder en hel masse grupper, hvor de kan fortælle folk alt, hvad de gerne vil høre. Og så får de mange hjerter og likes, og det er også det rigtige ord. Jeg kender en, som også er en rigtig god til det. Og om bagved, nu ved jeg, hvordan han er personligt, så sidder jeg og ryster på hovedet og siger, men det er jo ikke den mand, det er jo bare nogle ord. Han bruger det der simpelthen for at blive populær og blive anerkendt og accepteret og respekteret, whatever, og bekræftet og bla bla bla. Men jeg ved, hvordan han i virkeligheden er, for det har jeg simpelthen man to man fået klart bevis på, og spurgt ham også, og tjekket ham ud. Så folk de udgiver sig for en hel masse, som de i virkeligheden ikke er. Og desværre så kan man så sidde og sige, shit man, jeg orker simpelthen ikke at skulle afsløre, at de bliver taget ved næsen igen. Selv af dem, som påstår, at de kæmper for det gode og har afsløret dem, de andre, som tager os alle sammen ved næsen, eller nogen af os. Det er et stort game. Det er de små reptiler imod de store reptiler. Og de sande frihedskæmpere og de sande virkelig ægte. Dem er der fandme få af. Jeg har godt nok smidt mange ud, fordi jeg har været helt inde, og jeg har talt med dem og fundet dem frem til dem og tjekket dem ud rent personligt, om de virkelig står inden for det, de siger. Og der er sgu langt imellem i virkeligheden. Der er så mange elementer, der spiller ind rent psykologisk også, i forhold til, hvad folk de gør. Det ved jeg udmærket om, og jeg skal ikke dømme det. Jeg analyserer det bare. Jeg ser det og konstaterer det, og fortvivler også en gang imellem, fordi at hold nu kæft, mand. Alle de lag, der er på alting, og omme bag facaden. Men hvem er det, der bestemmer, hvad der er ind og hvad der er out, og hvem der er okay, hvem der ikke er okay, og hvorfor? Og så alt det, der foregår bagom med sladder og løgne og... folk sviner hinanden til, og misundelse, smålighed, og konkurrence, og ego, og hold nu kæft, mand. Alt det crap, det skal vi simpelthen igennem, og det kommer til at tage lang tid.
Fordi at uanset hvad der sker, så skal man altid vende spejlet indad. Altså man skal kigge på sig selv. Det er ens eget lokum, man skal rense, før man renser andres lokum. Og det er ens eget system, og ens egen bevidsthed, og ens egen indre, som man skal lære at kende og gennemskue, for at kunne forstå verden langt bedre. Også i virkeligheden så at kunne tilgive og give slip i, at man faktisk ikke kan gøre ret meget i den sidste ende. Det er små ting, men så længe man selv ved, hvad man har sig selv på den rigtige vej, altså man har i virkeligheden kun sig selv og sin egen ære og sin egen stolthed og sådan noget, så kan folk jo sige og gøre, hvad fanden de vil. Men det er hårdt, når sådan en også som mig kan mærke, jeg kan faktisk mærke, hvordan folk har det, hvordan de tænker, og jeg kan gennemskue folk, jeg kan se det med det samme. Og det er til at brække sig over en gang imellem. Det er simpelthen så pinligt, så småligt og primitivt. Men altså, bortset fra det, jeg glæder mig til at kunne fortælle nogle langt flere positive ting, men det var alt lige her fra nu. Og undskyld, jeg flikflakker med øjnene, og det er simpelthen fordi, at kameralinsen den er herovre til venstre. Hvad? På min iPad, den skulle have været deroppe i stedet for eksempel. Men sådan er livet. Man kan ikke få det, som man vil have det altid. Der er kompromis over det hele. Ha' en god dag. Hej hej.